Prøv at blokke det i to. Det gør det de nu jo. Jo, netop nu. Så du er helt fucking udmattet. Prøv at blokke to. Ja, hvad er dine excuses? Hvad er dine undskyldninger? Det er, at stangen den er ved at falde ned, når jeg hænger i den. Nå. Jeg mangler en, så er jeg på 100. Har du taget 100? Ja. Stabilt. Nej, ikke nu jo. Nej, men så 99. Det er dem her, Vi ser en. Ej, min arm er helt færdig. Det er fint. Det er dem her, det er blanding af dem. Jeg kan ikke tage dem. Nej, du kan vel ikke tage 100 af en slags. Jeg kan ikke mere nu. Hævn. Hvad? Jeg kommer bare her for at drille dig. Det er irriterende, jeg sidder og spiser. Ad. Gå væk. Nej, prøv, det er brødrebattlen. Nej, det er jo sådan noget, hvor du viser, hvor brødrebloggen. Gå nu væk. Brødrebloggen. Fuck nu af. Brødrebloggen. Svedige klamme dyr. Au, for helvede. Rasmus. Nej, undskyld. Nej, nu er det ikke sjovt. Det ville jo være sjovt før. Nej, det var det ikke. Synes du, det var sjovt før? Nej. Lille smil, det mindste. Godt lige smil. Ej, vil du ikke gå? Prøv nu at smile lidt. Så. Smil, så går jeg. Går noget af jer. Smiler. Smiler til kameraet, så går jeg. Smil til kameraet. Det går. Godt lige en lille bitte smil. Ellers tak. Vil du ikke gå? Vi kan være begge to i kameraet. Nå, smut så. Ja. Nå, smut. Så prøv lige bare at vente om at smile. Jeg går, når du smiler. Ja.